så op og se på. Men ja, prøv at gøre sammen med nogen. Det går lidt over kontrakterne. Det er sådan en dame, der er i gang. Ja, i dage så. Det er dame, så hun faldt det så ofte af. Det hænger folk til at tænke. Ja, ja. Han er anstændig. Men kan du ikke lide det? Det skal lige over. Det kan man jo læse over. Så, skal jeg op og se, på en rigtig dag. På en rigtig måde? Ja, på en rigtig måde. Ja. På en rigtig måde. Hvordan er det? Jamen altså, vores gravtis, vi kunne køre på. En rigtig måde, det er det. Sådan ser det normalt. Og når man slår på en motorvogn, der på konkurrencen af, der har fået ballade for det. Har du? Hvorfor? Det er uheld, eller hvad? Nej, jeg tror bare, at det er det. Nå ja, og ja, så får du det. Jeg tror, det var sådan en selvbil. Ja, det er også en anden slags. Ja. Nå, nu skal jeg jo svejle rigtig mange rundt og lægge dig lidt forover. Sådan ja. Så træk blusen lidt fra. Ja, kan du lige flytte? Okay. Det er så ikke bare lige der, så du sender min underskrift til mig der. Jeg kan sende billederne til dig. Men inden de laver ikke